Jeg synes, det var rigtig fedt, og folk var rigtig kreative. Selvfølgelig var det helt fantastisk. Jeg synes, der var mange interessante indslag. Jeg synes, det var rigtig fedt, og det var rigtig underholdende. Og... Oh my god, det var godt. Det var bare sådan helt vildt godt. Jeg synes, det var rigtig godt. Jeg synes, det var rigtig sjovt. Fuldstændig blown away, altså. Både sangklasser og danser, altså det er... Det var sådan noget selv for de andre. Ja, fantastisk. Pernil. Ja. Til jeg filmer. Jeg har stemt på Wildcats, men jeg synes også, at Mathilde Dik, hun gjorde det rigtig godt. Og så synes jeg, at Frederikke og Katja og Katarina, de lavede et fucking sjovt show. Okay, men du stemte på Wildcats? Ja. Hej Liv. Hej. For helvede. Og så, kom her hen og sid. Kom på plads. Sid. Hej Liv. Hej. Vi har lige været til talent. Hvad er der? Er nogen, der har set den? Wins team! Wildcats! Er nogen af jer, der har set den? Hej. Nu går jeg. Nu ligger jeg mig hernede, og så kan jeg ikke gøre det. Okay. Hej Liv. Hej Mathilde.
Vi har lige været til Celine show. Vi har lige været til Celine. Jeg går. Okay. Lige til du er. Jeg begynder at starte at skyde med citronsaft efter dig. Hvem stemte du på? Jamen, jeg stemte på Wildcat. Som jeg har sagt, jeg har sagt det før. Jeg siger det igen. Hvem vil have en statsminister, der ikke stemmer på sig selv? Du er så klog. Spørg dig lige, hvem har du stemt på? Frederikke. Super show. Super. Sofia. Sofie, ja. Vi har lige været til Celine show. Hvad synes du om det? Sofie! Ja, jeg stemte på Wildcats. Så efter at have set Wildcats, som også var dem, jeg stemte på, så var jeg bare fuldstændig blown away, altså. Jeg sad og jeg flækkede bare og grin. Det var mega fedt, især hvor de lavede sådan en breakdance, som var mega sjovt. Hvem har du stemt på? Mig. Vente team Wildcats! Hej, Mathilde. Hej. Jeg er sendt på Wildcats. De var rigtig, rigtig gode. Og de, man kan godt se, at de har øvet sig. Og de har gået meget op i det. Ja, nu skal vi have fundet dem, der er vand i dag. Og så har vi førstepladsen. Og den har Wildcats. Okay. Så. Okay. Hvor skal vi kigge hen? Lige der. Nu vandt I jo. Ja, det er klart. Woohoo! Go Wildcats! Which team? Wildcats! Jo, det kan jeg også. De var her. De var sådan i kulde, og vi var bare sådan ånden. Ja, det var sådan helt selv, som de overhovedet stillede op. Yeah. Team Wildcats! Men altså, jeg tænker... Så man skal ingen stemme på det bedste. Ingen tvivl om det. Man vil det ikke nok, hvis ikke man stemmer på sig selv. Lige præcis. Så der, lige præcis. That's the winning spirit. Citat, jo.